er et fif til at få en mindre mave. Og det er der jo sikkert nogen, der godt kunne bruge her i coronatiden. Fordi tit så har folk faktisk ikke så stor en mave, som de tror. Men hvis de har overstrakte knæ, så bliver maven større. Og Maja er sød og vis, hun har ikke noget mave, men hun overstrækker knæene. Og så kan man simpelthen se, hvordan maven bliver større. Men hun risikerer også at få ondt i ryggen, fordi der kommer for stort et svej. Og hvis man kigger ned på knæene, så er de simpelthen overstrakte. Så det gælder ikke om at have helt bøjet knæ, og heller ikke overstrakte, men lige ind imellem, der er der et bestemt sted. Og hvis man så lige står og bevæger sig en lille smule op og ned, så kan man mærke, når lige der rammer knoglerne sammen på den gode måde. Og det gør jo så, at det bliver rigtig fint. Der er bare det lille problem, at det er en vane, så man tænker ikke på det. Så når man lige har husket det i 5-6 sekunder, så tænker man på noget andet, og så ryger knæene tilbage. Så derfor har man knæbind. Så knæbind kan ligesom hjælpe en med at få den der reminder, nu rører jeg lige tilbage. Også helt ubevidst, så man skal ikke gå og tænke på det. Også fordi det er ikke meningen, at det skal være ubehageligt eller noget. Og man behøver altså heller ikke have det uden på bukserne. Man kan godt tage det indenunder. Det var bare for at vise det. Og der er altså ikke bare en reklame for Matas, men de har dem. Og jeg synes, de er rigtig gode, de der. Og så kan de lige måle dem, der passer til en. Så måler de lige rundt om låret. Det der passer. Og det er en kæmpe hjælp. Altså ikke bare til at få en mindre mave, men også til holdningen. Altså at ryggen ikke svejer så meget, og så får man også en bedre holdning. Så det er altså en god investering. God fornøjelse.